Med din Artisan Food Processor kan du lave disse englekager med mango kaffekompot og blåbær citrongræssauce. Hvordan gør du? Sigt 55 gram mel i en stor skål. Tilsæt 2 spiseske sukker. Og rør 1 spiseske birkesil. Del 4 æg, så hviderne skilles fra blommerne. Sæt foodprocessoren på hastighed 2 og sæt piskeriset på. Pisk hviderne med en halv teske vinsten. Tilsæt 40 gram sukker lidt ad gangen og en knivspids salt, mens motoren kører. Vend forsigtigt melet i æggehviderne og kom dejen op i 8 smurte silikonemuffinsforme. Bag dem i 12 minutter i en forvarmet ovn ved 190 grader, indtil kagerne er lysebrune. Mal 4 kaffebønner i en morter. Skræl en mango. Fjern stenen og hak kødet groft. Skær mangoen i skiver med den justerbare snitteskive på tyndeste indstilling ved hastighed 1. Kom mangoskiverne op i en kasserolle med den malede kaffe. Tilsæt 100 ml sukkersirup og 2 spiseske limesaft. Bring mangoen i kog. Læg låg på kasserollen og tag den af varmen. Lad det stå og trække, indtil du er klar til at servere. Tag kagerne ud af ovnen, når de er let gyldenbrune, og lad dem køle af i formene. Hak en citrongræsstængel. Kom det i miniskålen og tilsæt 40 gram sukker. Sæt foodprocessoren på hastighed 2 og bland det med minikniven. Kom sukkeret med smagstilsætning op i en kasserolle. Tilsæt vand og opvarm indtil sukkeret er opløst. Tilsæt 125 gram blåbær og kog indtil saften begynder at løbe ud af blåbærene. Pyrer kasserollens indhold med minikniven i miniskålen på hastighed 2. Hæld i et separat glas. Lad pyréen køle af. Tag kagerne ud af formene, når de er kølet af, og server dem med mango kompot og blåbær coulis.